video på min kanal, og i dag skal vi se, om vi kan finde krabber eller andet meget flot. Her kan man godt være heldig. Det er bare en. Det er bare noget. Jeg kan se små haletusser. Det der haletusser. Fisk. Flytter det der tang. Måske der er noget her. Men der er en masse haletusser og fisk. Se lige, der er en masse fisk. Og kig om det er der. Og der er nogle krabber. Der lever i hvert fald mange små fisk. Eller dyr, eller hvad det her er. Det er i hvert fald mega irriterende at have på sig. Det klør lidt meget. Helt grønt. Det er altså flot. Kommer derude fra det er noget helt hvidt tang, faktisk. Det er tang, men det er bare hvidt. Det er et svanefjord. Det er helt blødt. Det er sejt. Og helt hvidt. Sikkert de svaner, der har tabt et fjord. Men lad os prøve igen. Se lige. Det er sten. Jeg tror nok, det er lær. Det er fra bjerget af. Det er oppe. Skal vi også se, om vi kan bygge sådan lidt her? Vi fandt desværre ikke nogen krabber i dag, men det gør vi på et andet tidspunkt. Der var i meget luft, og vi fik en masse flotte ting. Så dem også, så vi lige. Vi ses. Husk, hvis I kan lide videoen, så husk lige at smide et like på den. Husk lige at subscribe til videoen. Vi ses!